Howdy. Robot. Så er vi klar på skiferie, og vi nærmer os nu Vejle, og vi er ved at være færdige med den første. Og Jenny sidder der. Og vi var nede og hente Bjarke Linderos i Vejle Ende. Hernede ved Kølehuset. Kan vi nå den her? Ja. Vi kan også nå driller. Vi vender tilbage fra Ulm. Ja, så er vi så kommet til Ulm. Ja, Ulm. Ulm. Det er et lækkert sted. Vi har været længe undervejs. Så er vi frem. Det har været langt og sejt ridt igennem Europa. 3 forskellige biler skulle mødes. Vidt forskellige oplevelser undervejs. Nu er vi samlet i Sankt Anton, klar til 4 dages wellness, hygge, god mad og skiløb. Skål! Skål! Nu er mit gas. Ein Brot. Nu er mit gas. Ja, sådan. Sådan. Jan, kan vi lige lade en der på dumme siden af hjelmen på? Det finder pissen i hjelmen. Men hjelm, det er noget rigtigt. Det finder op af reklameret lort, ligesom sikkerhedsselen. Og det er ikke kommet for at blive. Nu skal vi se, hvordan det ser ud. Rigtig, rigtig galt. Jo, det kan jeg godt. Klokken den er 5 over halv 5. Vi sidder på solen har lige skidt ud. På vej væk desværre, men ellers fører i dag. Christian, hvordan har benene det? Jeg har det så godt. Jeg har det godt. De er et par syre på mig lige i øjeblikket, vil jeg sige. Jeg er meget spændt på i morgen. Jeg er meget spændt på turen ned af bjerget her, vil jeg sige. Men lad os se, om vi kan drikke så stive, så det er lige meget. Christian, har det hjulpet meget med de der halvmarathon? Helt enormt. Helt enormt. Jeg tør slet ikke tænke på, hvordan jeg ville have haft det, hvis jeg ikke havde løbet de her halvmarathon. Det er da fantastisk. Se på stedet næsten. Her er vi så. Som forventet. Til at være en Bacardi. Jeg kan præsentere. Så er det ikke udrækket. Ja. Det kan du høre. Nej, det vil jeg ikke. Jeg kan ikke høre, hvad det er. Kan du ikke det? Bare tage den i munden og lægge sig ned med bare. Skal lige have en 4 flasker? Nej, hvad nu? Shark. Und so groß. Den er så hård. La. Skal du høre på noget? Vi døber. Ej, ikke på nok. Ja, gå til så grønne. Take one. Skal du sige et eller andet, Alex? It works. Wanna see? Come on. So fucking Kom ind nu. Det er kedeligt her. Det er ikke noget. Jeg er hjemme. You're in the jungle, baby!
Bjarke har tabt. Jeg bad Alex om at give ham et smæk i øren til at fandme næve. Han troede, at han skulle gøre noget som helst, der bare har en teoretisk chance for at indeholde bold. Og så ikke forventer det lidt mere. Lille taber, han har hjælp på. Så skete det. Bjarke Brøsson, han har taget skien af her på Sankt Anton. Bjarke, har du en kommentar? Er det dig, der er skien af?